hver eneste morgen og hver eneste aften, så plejede jeg og ja, min nu ekskæreste at have vores ammesessioner. Det vi gjorde, det var, at vi fisker den her lille pude frem. Og så sutter han mig 10 minutter på det nederste bryst og 10 minutter på det øverste bryst. Og det giver altså en dyb ømhed og nærhed og fortrolighed og forbundethed. Og det håber jeg også at finde med min næste kæreste. Jeg hedder Pia Struk, og jeg ammer mine kærester. Jeg har lavet den her hjemmeside, der hedder Erotisk Laktation. Og jeg har så valgt at kalde den Nordisk Netværk for Laktationsinteresserede og andre brystglade mennesker. Det er selvfølgelig et mindretal, der har tid og overskud og lyst til den her slags. Og jeg synes, det er en minoritet, som er ukendt i Danmark, og det synes jeg er lige sagen. Og at promovere det og udbrede kendskabet til, at det findes som en mulig måde at have et kærlighedsliv på. Det bliver dybere, det bliver smukkere. Og fremfor alt så får man lykkefølelser, som er meget, meget store. Man ryger ind i sindstilstanden, hvor man ryger ja, op i stjernerne simpelthen. Porten til himlen. Det at skabe brystmælk er faktisk en meget, meget svær proces. Det er virkelig en viljesindsats, der er rigtig stor. Fordi der skal bryst stimuleres, det vil sige ammemund, brystpumpe eller håndmassage. Og det er jo altså, hver anden time skal man så sidde i 20 minutter med brystpumpen til. Og så fandt jeg jo en, der så får strøm fra computeren, så man kan sidde og være på nettet, samtidig med, at man sidder og ammer.